Nå, lad os komme i gang med interviewet. Ja. Så har du mere at råbe på nu, skat? Ja. Det er godt. Jeg vil lige sige, at det ser rigtig lækker ud. Det ser rigtig dejligt ud. Tak. Det synes jeg. Hvad hedder det? Hvordan har du det med sarkasme? Det kommer an på, om det går ud over mig, eller om det er mig, der er sarkastisk. Okay. Når det er mig, der er det, synes jeg, det er skide sjovt. Ja, kan det? Ja. Ja. Men det synes jeg også godt, jeg kan fornemme på dig. Kan du? Ja, det kan jeg. Så, hvad sker der inde i dig, når du bliver sarkastisk? Det er en dårlig vane. Det er en gammel humor, jeg har slæbt med mig fra mine vrede dage. Hvad brugte du denne humor til i dine vrede dage? Til at kaste mit eget lort over på andre. Ja. Hvorfor? Hvad sker der lige sådan inde i dig selv der, når du skal... Men lige nu synes jeg bare, det er sjovt. Når du får med sådan en grimasse, når du siger det med sådan en grimasse. Men kaste mit eget lort over noget. Hvorfor? Hvad sker der derinde? Hvorfor kunne du ikke bare sige det stille og roligt, samtidig med at du mærker dig selv? Det synes jeg er lidt pinligt. Ja, det. Hvordan har du, når du ser sådan en med rockerhjelmen og camouflagebukser og sandaler? Det ligger ikke så alvorligt. Nej, vel? Nej. Det synes jeg, så tænker jeg, så kommer jeg til at se deres hjem og sådan noget for mig. Hvordan ser sådan... Jamen, hvis jeg skal sidde og sige det, så er jeg også sarkastisk. Jamen, hvis det er sarkastisk, så er det sarkastisk. Det er fint nok. Det er fint nok. Det er jo en del af dig. Som jeg føler det. Ja, men jeg skal også tænke på, at de har følelser. Ja. Og de har ret til deres liv. Og de synes måske, at jeg er latterlig. Er det i orden for dig at være sarkastisk, hvis man bare gør det som en slags humor? Nej, det er det egentlig ikke. Hvorfor er det ikke det? Ikke hvis det er sådan en ond sarkasme. Men jeg synes ikke, vi kører sådan noget ond sarkasme. Vi kører noget... Hvad kan man kalde det? Bedemandshumor. Det er sådan en... Fordi at vi er vant til lidt af hvert. Ja. Og så er... Så den form for humor, den er nok mere alvorlig for andre end for os. Hvad betyder det for dig, at hvis jeg siger til dig, at jeg synes, du er hygende grinagtig, når du kommer med din sarkasme? Jeg synes simpelthen, du er bare så sjov. Du er simpelthen så griner, ægte griner. Jeg elsker dig for det. Hvad sker der egentlig, når jeg siger sådan noget til dig? Jeg tænker, at du er lige så syg ude som mig. Det ser jeg så ikke. Men det synes du vel, ja. Ja. Det synes jeg jo er herligt. Mm-hmm. Ja. Hvordan har du det med, at du skal giftes? Jeg glæder mig helt vildt. Hvad glæder du dig mest til? Til min kjole. Hvordan skal den se ud? Jeg skal nok lade mig sige noget til din mand, hvordan den ser ud. Men hvordan skal den se ud? Jeg tænker, at jeg sådan en polkadragt på. Så nu er man lidt sarkastisk igen. Lidt. Lidt. Ja. Ej, det gjorde jeg i går til supervision. Hvad så skulle jeg rigtig sidde og fortælle, hvad Kim Tuborgs problem var, ikke? Det var det der med poker, ikke? Og offentligt så sådan helt alvorligt. Så sagde jeg, ja, jamen Kim, han har jo taget en beslutning om, at ville danse polka. Og det synes han er enormt provokerende. Jeg så skreg de her grin, de kunne ikke holde det. Men de troede, det var rigtigt, ikke? Jamen, du har en fantastisk humor. Jeg synes du er helt vildt hammerende sjov. Du er sådan rimelig sløj oven i bøtten også, synes jeg. Men at kunne have en blanding af sløj oven i bøtten, og så alligevel så målrettet som du er, det synes jeg er helt fantastisk. Det er overlevelse. Det er helt fantastisk. Hvordan bærer du det af, skat? Med hvad? Men jeg kunne forene de to ting, fordi jeg ved med mig selv, at hvis jeg skulle både være sløj... Du skal have det sjovt, ikke? Jamen det skal man vel. Hvem er mand? Solva. Nå, skal Solva have det sjovt? Ja. Jamen, du har en... Jeg føler, du har en vis evne til at kunne blande de der sjovne, sløje ting med din seriøsitet. Hvordan får du de to ting til at... Hvordan får de to ting til at flette ind? Fordi jeg har situationsfornemmelse. Jeg ved, hvornår jeg skal være alvorlig. Og jeg ved, hvornår jeg kan være sarkastisk. Jeg kan lynhurtigt slå. Hvad har du brugt din situationsfornemmelse til tidligere i dit liv?
Jamen, det er den, jeg var i livsudsendelse. Den har jeg bare brugt til at vælge hårdt ud. Til hvilket? Til at vælge menneskerne ud. Mm. Du rummer rigtig meget kærlighed, så hvis du skulle forklare med ganske få ord, hvorfor du er sådan en kærlig menneske. Nej, jeg vil lige spørge dig på en anden måde. Jo, hvis du skulle forklare med ganske få ord, hvorfor du rummer så meget kærlighed. Altså, Det er fordi, jeg har fået meget kærlighed. hvem har du fået meget kærlighed Det af? har jeg faktisk fået af min mor. Og min mormor. Og min far. Der er faktisk rigtig mange mennesker, der har givet mig rigtig meget kærlighed. Fællesnævneren for den kærlighed, du har fået af alle de mennesker. Eller alle de mennesker kan man vel ikke sige, når det er en familie, men de mennesker, der har givet her kærlighed, har de en fællesnævner? Menneskerne? Nej, kærligheden. Det er vel en eller anden form for rummelighed og omsorg. De har været rigtig rummelige over for dig. Ja, De har givet rigtig meget omsorg. ja. Hvordan har du det med at opleve, at der ikke er kærlighed og omsorg og rummelighed og sådan alle steder? Hvordan har du det I med det? verden? Ja. Jeg prøver at give det videre. Det er mit formål med livet. Det er, at jo flere mennesker jeg kan få til at mærke den del af sig selv, jo bedre har jeg udført min opgave som menneske på jorden. Jeg ved jo, der er Mit rigtig... budskab, det er, at folk skal være gode ved sig selv. Og at kærlighed sejrer. Og at kærlighed, det er den største magt. Jeg tror på kærlighed. Kvæg det, du lige har sagt nu, hvor meget betyder det så for dig at have en evne at kunne abstrahere for ondskab? For at bibevare fokus på kærlighed. Forstår du mit spørgsmål? Det betyder alt. Det vil sige, forstår jeg det rigtigt, hvis jeg siger, at jeg forstår det på den måde, at du bliver nødt til at lukke øjnene for nogle situationer, for ligesom at kunne opretholde kærligheden og give den videre til andre? Altså, jeg tror mere, jeg har forståelse for ondskab. Jeg tror ikke på, at der er nogle mennesker, der er onde. Jeg tror, at ondskab, det er bare en eller anden fællesnævner for nogle dårlige egenskaber, man har oparbejdet, på grund af, at man ikke er blevet respekteret og behandlet ordentligt. For nogle mennesker. Jeg tror ikke, man er født ond. Det giver rigtig mening, når du siger det. Kvæg, at du lige har sagt, at kærlighed for dig, det betyder blandt andet rummelighed. Og det synes jeg er rigtig rummeligt sagt, det du lige har sagt der. Mm. Så det viser, at du er et rigtig, rigtig rummelig menneske. Men er der nogen form for ondskab, du ikke kan gennemskue? Eller Egentlig ikke. Jeg tror, jeg vil kunne, hvis jeg snakker med lige meget hvilke mennesker jeg snakker med, så tror jeg vil kunne forstå deres ondskab. er der noget kærlighed, du ikke kan gennemskue? Nogle gange har jeg haft svært ved at gennemskue. At jeg selv er værd at elske. Fordi jeg har haft sådan en dårlig følelse med mig selv. Jeg synes, jeg har været sådan en klaphaus. Før, nu synes jeg ikke mere. Nu kan jeg godt lide mig selv. Hvad tror du, folk elsker mest af dig, så? Det er, at jeg kan se ind i dem. Og jeg kan se det gode i dem. Hvordan har du det, når og hvis folk måske skulle blive bange for, at du kan se lige igennem den? Hvordan har du det med det? Det kan jeg også se. Og hvad? Det kan jeg også godt se. Og hvordan har du det som sådan en situation? Jamen, så kan jeg måske nok godt forstå det. Fordi jeg ved, at jeg kan virke ret arrogant. Og jeg ved, at folk, især førhen, er blevet ikke bange for mig, men har trukket sig fra mig. Blandt andet på grund af måske min sarkasme, og fordi jeg har været bange, og så har jeg været arrogant. Fordi jeg har brugt arrogancen til at dække over mine svage sider. Hvor meget har
arrogance i forhold til folk tror, du er arrogant. Noget at gøre med din egen usikkerhed, hvis du selv skulle sige det. Arrogancen, når jeg er arrogant, så er det kun med min usikkerhed at gøre. Og hvad er du sådan typisk usikker overfor? Jeg er ikke god nok. Hvad føler du skal være god nok til, når du ikke er god nok? Kan du komme med et eksempel? Til at blive elsket. For det er... Hvordan har du det, når mennesker kommer og siger, Solveig, vi holder af dig, vi elsker dig. Hvordan har du det med det? Køber du, hvor meget tror du på det, når det bliver sagt? Jeg er altid sådan lidt... Der er altid sådan en lille... i det, men ikke så meget mere, som der har været. Skal det ikke stoppe, skal jeg? Jo, det skal vi, men jeg vil lige sige noget andet. Det er, at... hvordan har du båret dig ad, så i det her liv med at have så meget humor, så meget ægte humor, og være så oprigtig og så ægte, som du er? Jeg var også vokset op med humor. Ligger det sådan Min mor ligesom... var faktisk også sjov. Stedet for var sjov. Min far, han var hyldende morsom. Der er faktisk ret meget humor, vi griner faktisk ret meget, både i mor og fars familie. Rigtig dejligt. Jeg elsker dig, Marina, og jeg elsker dig overalt på jorden. Og jeg glæder mig simpelthen så meget til at kigge med dig. Jeg synes, du er så rar, du er så dejlig. Og du betyder alt for mig, Solveig. Og jeg elsker dig helt vildt overdrevet meget. Vil du se dig selv på video? Vil du det? Hvor lækker er du? Er der meget lækker? Fra skala fra 9 til 10. Så? Nej. Synes jeg kommer med nogle irriterende spørgsmål, skat? Nej.